Først unge mennesker, nu Helle Thorning-Schmidt. Vi er i dag taget til Strøget i København, hvor vi vil snakke med folk om selfies. Hvis jeg siger selfies, hvad siger du så? Jeg ved ikke rigtigt, hvad det er. Jeg siger ikke noget. Ingen aning. Kikset. Selfies. Selfies. Am I supposed to know what selfies is? Selfies. Ja. Det er det med at fotografere. Man fotograferer mod sig selv, jo, men sammen med nogle andre. Instagram også. Billeder af sig selv. Ja. Hvad mener I om folk, der tager billeder af sig selv? Det er okay. Det synes jeg er lidt sådan lidt for selvfixeret, hvis du forstår, hvad jeg mener. Det er jo bare noget, folk gør efterhånden. Det er ikke alle gør det. Men det er da lidt særligt, det er lidt specielt i sådan, hvad hedder det, selvisensættelse. Nå, det tager det som svøj, det er meget sjovt jo. Det er vel okay, altså. Ja, om de får en anden en til at tage billedet, eller om de tager det selv, det kan vel være ligegyldigt. Jeg synes ikke selv, jeg er en selfie. De er måske lidt selvsikre, men det er da godt at være at vise nogle gange. Ja. Tager du mange selfies selv? Ingen. Det gør han tager rigtig mange. Har du selv taget mange selfies? Ikke mange, men jeg har da gjort det. Det tror jeg ikke rigtigt. Vi har fået stillet folk nogle spørgsmål om selfies, og hvis du gerne vil komme med din mening, så skriv den ned i kommentarfeltet. Tusind tak, fordi I så med. Der er noget galt i Danmark. Dybbel Mølle maler helt af helvede til. Bare tegne drengen af i orden, kan man få det, som man vil. Blæse vær med andres mening, selvom det er dem, der står for skud.